Hej, mit navn er Nille Thomsen. Jeg kommer fra Vestbjerg Skole, og vi er ved at lave et projekt om homoseksualitet. I dag vil vi tage ned til Vestbjerg Købmand for at finde ud af, hvad de almindelige mennesker i Vestbjerg synes om homoseksualitet. Jeg står nu her uden for Vestbjerg Købmand. De homoseksuelle gemmer sig derude, men hvor og hvorfor? Det vil vi finde svaret på hos de almindelige mennesker her i Vestbjerg. Synes du, det er i orden at være homoseksuel? Ja, det må folk stille om. Det har jeg ingen problemer med. Så ja. Det må man gerne være, hvis man vil. Ja, det synes jeg. Det bestemmer man selv. Ja, det synes jeg. Hvorfor? Men det er fordi, det synes jeg, at man skal have ret til at føle det, man føler. Det synes jeg. Jeg vil ikke have det folk før. Ja. Det synes jeg er en privat sag. Det synes jeg, ja. Ja. Hvorfor? Jamen, hvis det er... Hvad skal man sige? Hvis det er sådan, man er som menneske, ikke også? Så har man lov til at frit at vælge, synes jeg. Nej, Hvorfor? det skal skydes. Nej, selvfølgelig er det i orden, hvis livet det er sådan jo. At nogen elsker at samme køn som en. Men du synes ikke om det? Nej, jeg vil fandme ikke. Jeg vil ikke foretrække det selv. Om det er i orden? Altså, det ved jeg jo ikke. Altså, det kommer jo an på, hvordan... Ja, det tror jeg nok. Nej, jeg ved det jo ikke. Ja. Nej, for satan. Hvorfor? Det er klamt. Ja. Hvad synes du om folk, der har fordomme over for homoseksuelle? Det har jeg aldrig ikke tænkt over. Det er jo til den selv, vil vide. Jamen, det er jo nok nogle folk, som i bund og grund... Ja, det bliver jo lidt hvad skal man sige? Det er jo folk, som ikke rigtig forstår, hvad det går ud på. Og som frygter ting, og så bliver de bange, og så på den måde, så hader de ting. det bestemmer man selv. Men derfor skal man jo stadigvæk tænke over, at det er jo deres valg, så kan man være ligeglad med det. Det er fordi, de ikke ved så meget om det. Så tror jeg, hvis de fik noget mere at vide, så tror jeg måske, at de ville få en anden holdning til det. Jamen, det er der nok rigtig mange, der har. Og det kan man jo ikke sige anden til. Det må folk jo. Det er folks private sag. Det synes jeg ikke, de skal bestemme, at man ikke må være. Jeg synes ikke, det skal være ulovligt. Det er i orden. Hvis man kan indfinde sig med det, så er det i orden. Det ved jeg da ikke. Det er fint, folk må lave deres egen mening. Nej, det kan du ikke selv. Så alle de andre, de var også dumme. Hvorfor? Fordi jeg synes ikke, det skal betyde noget for dem, hvis andre er homoseksuelle. Så. Jeg synes ikke, det skal betyde noget for dem, hvis de er homoseksuelle. Altså hvis andre er. Okay. Synes du, der er mange, der sætter grænser for homoseksuelle? Det er nok omkring arbejde, altså. Så. Synes du, der burde sættes grænser over for sport og gå i bad og sådan noget? Det har jeg aldrig tænkt over. Noget med at gå i bad? Overhovedet ikke. Okay. Overhovedet ikke. Der kan måske være noget med, altså, voksne og børn ikke skal gå i bad sammen og sådan noget, hvis man har det der. Men slet ikke noget med voksne mennesker, så er det helt frit. Okay. Det har jeg ikke tænkt over. Nej, Synes du, der skulle sættes nej, grænser? det synes jeg ikke. Så længe folk de er som de er, behøver jo ikke, bare fordi man er det ene, så behøver man jo ikke at gøre det i det offentlige også, altså når man er bad i idrætsforeninger og så Nej, videre. det synes jeg ikke. Nej, ikke rigtigt. Nej. Så hvad jeg synes om det, eller? Ja. Det er vel rimeligt. Altså, synes du, der burde sættes grænser? Nå, om der burde? Ja. Nej. Jo, sådan er det også. Så du vil ikke synes at gå i bad med en... Nej, det synes jeg ikke. Okay. Hvorfor ikke? Så du vil have det fint med at gå i bad med en lesbisk? Ja, fordi... Ja, det er... Altså, jeg er jo egentlig ligeglad, de er jo piger. Men selvfølgelig, det... Ja. Nej, Ja. det synes jeg faktisk ikke, det er. Jeg synes i hvert fald ikke, det er et problem. Synes du, at der burde sættes? Nej, jeg vil nok ikke have det super fedt med det. Nej. Altså, så det er helt okay at gå... Jo. Ja. Synes du, der burde sættes grænser over for... med hensyn til bad og sport og sådan noget? Nej, ikke nødvendigvis. Altså, det er ikke ligesom, at hvis du er læbe i, og så kommer en anden læbe bagfra, der voldtager dig eller sådan noget, så det er sådan, de er jo bare mennesker, altså. Mener du, at homoseksuelle burde have samme rettigheder vedrørende adoption og ægteskab? Ja.
Den er svær. Der skal jo altid være en mor og en far et eller andet sted, ikke? Ja. Så den kan jeg ikke lige helt svare på. Den kan jeg ikke stille til. Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes ikke, at homoseksuelle mænd skal have lov til at adoptere. Jeg mener ikke, at 2 mænd kan opdrage et barn på lige fod med en mand og en kvinde. Det bliver sådan et lidt forkvaklet, i mine øjne, opvækstvilkår. Og hvad så med 2 kvinder? De kan godt. De har måske nogle andre følelser, end mænd har. Det ved jeg ikke rigtigt. Okay. Det ved jeg faktisk ikke. Det ved jeg faktisk ikke, om vi skulle have lov til at have et barn eller noget. Det ved jeg ikke. Hvad med at gifte sig? Jo, det er jo. Sådan 2 bøsser, ja, det må... Nej, synes jeg ikke. Sådan 2 bøsser, der adopterer 2 et barn. lesbiske også. Nå, ja, det er jo nok normalt. Nej, det er det nok ikke. Ej, jeg ved det ikke. Ja, selvfølgelig. Ja, Malte, det burde du vide. Kæft, Emil. Du bliver sikkert bøsse i det virkelige. Hvorfor? De kan jo ikke selv lave børn. Hvorfor? Fordi de er jo mennesker ligesom os. Synes du, at det er mere i orden at være lesbisk end bøsse? Ja, jeg har ikke helt noget mod nogen af dem, så jeg har ikke tænkt over det. Overhovedet ikke, det er det samme. Altså, Hvorfor? der er da ikke forskel på mænd og kvinder på det punkt. Okay, synes du, det er mere naturligt? Altså, synes du, det er mere naturligt at se 2 lesbiske, eller se 2 bøsser? Nej, altså i bund og grund, der synes jeg helt personligt, at det er meget unaturligt. Så er der lige nogen fra din klasse, eller hvad? Nej, jamen jeg synes i bund og grund, det er unaturligt. Det er ikke noget, der falder mig naturligt ind, men jeg kan sagtens respektere det og forstå, hvis det er det, der... Hvis det er det, de gør. Men det er ikke noget, jeg selv personligt finder naturligt. Nej, det synes jeg kan være lige meget. Og mere naturligt? Nej, det er ligegyldigt. Som kvinde kan jeg nok bedre acceptere at se 2 piger med hinanden i hånden, end jeg kan se 2 mænd med hinanden i hånden. Hvorfor? Jeg synes, det virker klamt. Nej. Jeg synes, det er ligegyldigt. Det er også svært. Jeg synes, det er lige ulækkert. Okay. Ja. Det er vel nok i orden for dem. Altså, nej, jeg ved det ikke. Nej, det tror jeg ikke. Jeg ved ikke. Nej, jeg synes Måske. Det er klart. Hvorfor? Jeg synes da ikke, der er forskel på, om det er mand eller dame. Okay. Homoseksuel, det er vel... Nej. Så du synes... Det er klart begge dele. Hvordan mener du, at du kan spotte en homoseksuel på lang afstand? Det har jeg aldrig tænkt over. Jamen, de er jo mere feminine. I hvert fald nogle af dem er. Snakker vi bøsser eller lesbiske? Jamen, bøsser. Altså, de kan jo finde på at gå med makeup og håret er virkelig sat pænt, og de går altid i det samme tøj, og så kan de også godt finde på at snakke lidt på en speciel måde. Og hvad så med lesbiske? Jamen, der er det jo nemmere at spotte, hvad skal man sige, den lesbisk, som skal være forestillet sig at være dreng. Ja. Fordi de går jo mere drengeklædt, og typisk meget kort hår. Lang afstand. Det tror jeg heller ikke altid, man kan, men nogle gange kan man da godt på måden, de så bevæger sig på. Det er godt. Nogle mænd de bliver mere kvindelige at se på, og kvinder bliver mere mandlige at se på. Man kan jo ikke regne med det. Nej, det er lidt svært. Det ved jeg ikke, om man kan. Mænd eller kvinder? Begge ting. Jeg synes ikke, jeg kan spotte kvinder som homoseksuelle, men jeg er nok ikke i tvivl om, når mænd de er homoseksuelle. De har nok nogle feminine træk, som mænd normalt ikke har. Karseklippet hår og skjort og... Hvad så hvis det er lesbisk? Altså, det tror jeg ikke rigtigt, man kan sige. Der er nogen, der gerne vil være det på den ene måde, og andre på den anden, så det kan man ikke rigtig sige. Hans svære måde. Den måde, han er på. Hvad så hvis det ikke er en han? Hvad? Hvad så hvis det ikke er en han? En kvinde er svær at se på, synes jeg. Hvordan man kunne kende dem. Det kommer jo an på tåret og sådan noget. Og hvordan de er og sådan noget. Så jeg tror du godt, du kunne kende en på lang afstand? Måske. Hvis han klæder sig ligesom Bæk, Mathias Bæk, altså har sådan nogle lidt stramme bukser og sådan. Jamen, jeg er lige ved interviewet, ja. Så Og hvad så hvis det er en lesbisk? Så var det jo bøsse. Det tror jeg faktisk ikke, jeg vil kunne spotte. Det ved jeg ikke. Kender du en, der er homoseksuel? Nej. Udover din storebror. Ja. Ja, det synes jeg ikke, man kan. Altså, det er jo ligesom, de er bare mennesker, altså. De har sådan en stil, og det har du også, og det har jeg også, og sådan noget. Så
de synes ikke, man kan. Vi har nu været nede ved købmanden i Vestbjerg for at spørge de almindelige mennesker, hvad deres holdninger til homoseksualitet er. Vi har fået nogle interessante svar, og overraskende nok synes de fleste, at det er helt i orden at være homoseksuel. Tak fordi I så med, og på gensyn.